Ja, god morgen og velkommen til mandagens allerbedste, fornemmeste og muligvis køligste video. Når det er bedst. Matrix on the move her, som kan konkludere, at vi skal få ud af, hvem der tager imod ordre. Og når jeg siger ordre, så mener jeg angående de her vacciner. Fordi at nu har vi 5G, og som I alle ved, så er dronningen jo protektor for TDC, som er ude med 5G. Og Mary er jo så protektor for alle vaccinerne. Nu skal vi så bare lige have fundet dem, der skal udføre det. Kan I forestille jer, hvem det bliver? Hvem sidder hårdt i det? Så det kommer bag på nogen, at de har sovet lidt længere end normalt, men sådan er det i efteråret, så det er en morgenvideo. Der er ikke noget at komme efter. Det kan også være sent på aftenen, så er det bare hele vejen. Sådan er det. Vinter er det i hvert tilfælde, og det er atomvinter. Og det er det med stort A. Det bliver rigtig koldt. Og det er allerede koldt nu. Og bare på 14 dage siden, der sagde det, så var insekterne væk. Og der er stadigvæk nogle insekter. Men det er ikke dem, der normalt plejer at være. Og sådan er det også med snebærerne, som sprang ud for en 14 dage siden. Det er gået stærkt. Vi skal til at have en atomvinter, og vi skal til at finde ud af, hvem det er, der giver ordre, og hvem det er, der udfører disse ordre. Fordi, som I nok kan forstå derude, så er der en hel masse, der er samlet rundt omkring. Og de har været ude at demonstrere. Og det vil de nok fortsat gøre. Men mit spørgsmål er bare lige, hvordan vil I slippe udenom alt det her 5G nu, og så samtidig sige, jamen det kan vi ikke godtage, hvis de fjerner alt, hvad I har, og jeg mener alt. Det gjorde de også under 2. verdenskrig. Hvad gør vi så? Hvordan gør vi lige det? Vi må hellere se at tænke lidt hurtigere, og så skynde os at bruge det internet ordentligt på at få nogle dele, på at få nogle pakker, der gør, at vi på lige fod sammen med Kina kan nå at opbygge og tilvejebringe det forskellige. Og så synes jeg også det på sin fod, at jeg er nogle af de ældste, i hvert fald lige laver sådan lidt Miami med nogle speedbåde, eller hvad det nu kunne være, sådan, som vi har lyst til, fordi så skal vi være de nye smuglere. Tobakspriserne, de er nemlig helt hen i verden. Så, og Netflix, det er jo overfyldt, og har alt for mange i forvejen. Så det synes jeg rigtig godt om, at der er sådan nogle initiativer der, man kan tage. Fordi ellers skal vi jo til at se på bevillingen, skulle jeg til at sige, men jeg mener budgettet, også her i København. Og ja, det er mange hjørner, der er kommet sidenhen. Der er nok nogle af hjørnerne, som hænger lidt mere end de andre, fordi at de ikke lige fik del i budgettet. Og det er jo også nogle af de ting, vi skal tænke på, når vi kommer længere frem. Det med budgettet, hvordan vi lige klarer den. Også hvis det bliver digitalt, fordi at de kan jo fjerne det hele, og det vil de nok snart gøre. Så til alle jer derude, tænk hurtigt. Find ud af, hvordan I vil bygge en maskine, hvordan I vil sætte det sammen. Fordi det her 5G, det er kommet for at blive. Og det ryger snart op på 7G, hvis de kan slippe afsted med det, og det kan de jo et eller andet sted, fordi at, så kommer der bare flere restriktioner, det ved vi. Men lad os lige prøve at tage den hurtigt, inden vi alle sammen er vågne. Så godmorgen til alle sammen derude, og fortsat god dag. Nå ja, forbliv sund, forbliv rask, forbliv positiv, forbliv munter selv i disse tider, og sidst men ikke mindst, pas på dig.